Det var litt av den der. Kom så, Næsby! Kom, vi må lidt ind og ned. Nu har vi gjort lidt bredde på banen, så vi bruger bandstørrelse. Skal vi have nogle løbvenner? Ude før manden. Nu kommer 20 der. Godt, Lav! Orientering! Helle! Så holdt på ballen med 2-3 mann i riktigt. Kom, Kasper, vi går lige og deltager. Hvem har 7'eren? Sæt tempo, sæt tempo! Hold farten, Himo, hold farten, Himo. Kom, Kasper, vi skal finde dig. Udfordrer, Himo, hold tempo. Kom, Lav Magnus, kom nu frem, så vi kan have den afstand. Kør bare på, kør. Kom, Kasper. Sen for keeper. Det laget der er sikkert lugnt i keeper de har da. Det er smart å bruke overår i mål da. Se nå. Gå igen, gå igen. Kom, Kasper! Ja, skå! Skal han løbe og drible ligesom mig, han vil? Han kan drible ikke ned. Ja. Ja, Himo. Klasse. Godt, Himo. Da mener han kommer ingen vej med at bare drible. Kald på den, Magnus, hvis det er. Kom, Magnus, tilbyd. Kom og ryk! Bliv enige. Godt med. Kom, Himo, skal. Godt, Emil. Kom, Himo, vi skal have en bevægelse. Vi går ind i midten, du lukker det for Magnus. Ja, kom så! Hold op! Ja, ellers okay, Becker! Skældpres! Skal I støtte på Magnus? Skal I smide gå til dig? Kom nu, Lukas! Sidste her. Kom, Kasper, deltag! Ja, skå! Kasper! Tag med! Nej, Næsby Hold tempo! Aalborg, ja. Kom, søger op, venstre mere! Kommer der ryg på stedet? Så skal vi have den helt, skal vi have til Magnus. Ja, men det er vist det bedste Aalborg-laget. Ja, fint, Helle. Kom, Magnus, lidt ind, så han kan bruge dig lav, så han kan vinde den. Helle, ikke vend øjnene på bolden, Helle, så vi kan vende på dig. Vent den igen. Har vi lige, så får vi bare det sidevejen, så vi kan komme til os dig, Kasper.
Rolig. Ellers okay, Helmer. Bygger vi op igen. Ginder nästa ska gå framåt. Nu går vi bas. Kom så Marco, det sidste meter, Marco. Det sidste meter, Marco. Kom ind. Kommer han. Fandme godt kæmpe det der, Marco. Ja, så tag mig lige, så er det. Nej, Himo, jagt på den, ven. Kom, Kasper, igen, kom! Magnus Lav, bliv enig! Eller Lav! Det er fint! Det er en rigtig fin periode! Kasper, det er rigtig fint, at vi kommer med, hvis du stresser, så de ikke ved, om vi kommer eller ikke kommer. Rigtig side, Næsby, kom! Pas på forstområdet, hvis den bliver slået kort! Det er farligste sjansen i kampen, tror jeg. Ja, det er fint. Så ud igen! Træk lidt i det, Himo. Træk i det, Himo. Ja, lille rygsmede. Ja, fint. Du er alene. Jeg finder den igen, smede. Der er mere klar aftaler derinde centralt. Vent hvis det er. Ja, det er okay. Ja, det er fint. Tag den med! Ikke bare fremover, da. De finner en å spille på. Kom rundt med! Kom Emil, Kasper, vi skal have nogle løb, så vi kommer ud. Så må den rum. Tag den med, Lav. Jørgen sier det er forbudt. Bygge op igen. Jørgen sier det er forbudt. Han på 04, Jørgen sier det er forbudt. Husker du ikke når han spilte kamp? Skal vi have en område her med? Ballen opp da. Han skal spille seg ut der. Ikke så ekstremt som de rir. Følg med der, Himo. Følg med der. Fortsæt, Himo. Ind jer. Kom, brug tiden. Kasper, kom med der, Kasper. Vil du have et skure, Mikkel? Kom, fortæl, hvad du vil. Jeg roper nu. Det er 30 ganger. Ja, kom næste! Kom Kasper, det er dig, der ligger ude og presser. Orientering, Lav, Magnus, bliv nu enige. Magnus, Lav, eller Himo åbner op, Træk i det, Himo, træk i det! Kom Himo, presse! Ja, kom Kasper, det er dig, der presser!
på to. Han må ikke komme forbi. Kom Kasper, træk med lidt, så du bag bolden. Kom og lille ryg, Claus. Kom Ibo, vi skal kunne finde dig. Kom nu, AT. Kom nu. Emil, pas på, vi kommer for langt væk. Vi har et kæmpe område, vi kan spille ind i her, ven. Også dig, Kasper. Vi løber for meget sidevej. Vi skal kunne fremlægge den af, åbne området til hinanden. Lige nu der kigger vi bare fodbold. Himo, så træk i den, så du trækker ham der lidt vækker. Ja, kom. Der kommer ryg, Himo, der kommer. Hold tempo! Ja, det er godt, Jonas. Hvordan får jeg God tur, Jonas. Kom lige bolden, er der nu? Vi ser på bollen hele tiden. Se, nu kommer han da. Se, nu kommer han da. Han er superbest. Godt, Magnus! Ja, se han holdt han da. Så det. Han holdt den i armene, så det. Han holdt den i armene. Han var ferdig løp forbi, så holdt han i armene. Og Magnus lige indad, Magnus. Ja, har det noe sitt? Han er en 0-4. Nei, 07. 0-4, han fikk garantert. Garantert at nummer 7 er 04. Men keeperen, de har jo sikkert Himo, en bred det, Himo! Kom, Kasper! Bliv enig! Kom, Kasper, vi kigger! Vi skal med, Himo! Hold nu, Kasper! Vi mærker dig her, Sky! Den 0 på begge sider. Det kommer, Markus. Det er klar, Markus. Og de gikk jo videre på straffen. Selv rigtig Stegård ligger med 2, kom Himo, på 7'er! De har ikke filmet begge straffesparkene samtidig. Godt, Emil! Kom igen, Marco! Kom igen. Godt kørt. Det er rigtig godt over. Fint, det kalder på den nu. Vi bruger Du tiden, klarer liksom Marco! ikke å provosere en for alle. Vi skal hele tiden ligge på det her snitsekund, så vi kan gå med i det dobbelt. Jeg tror denne kampen er Kom, Himo, rigtig side på 7'eren. Himo, rigtig side, Himo! Ja, det er godt, Lukas. Ja, det er godt, Marco. Helber. Det går rundt. Det skal gå rundt for det sjov. Kom nu. Ja, fortsæt, Kasper! Ja! Sæt væk bag bolden, Kasper! Emil med ned! Se da, Elias som ikke kan forbi han. Der ser han. Nu kommer han. Godt, Mikkel! Kommer ryg, Lav! Godt, Bæks! Hold lige lidt igen, Smede! Det er mye. Ja, vend rundt! Kasper bag bolden! Kasper bag bolden! Himo, rigtig side! Himo! Hvordan er det mulig? Å nei, tull. Det er... Jo! Emil og Kasper! Jo, Pas på lige, at der ligger førstepres, Emil. Det skal være Kasper! 2 kamper, 3 kamper. Det er 4. Ja, 4. Det var jo nesten 15 minutter. Nei, de andre kampene var bare 40. Jeg har bare 50. Vet du når en av jentene skal spille i dag? Så må jeg finne ut på nettet i stedet. Kom, Kasper! Er det finale? Ja, de må... Klar igen! Klar igen! Josefine er med. Skeit. Ja, kom, Kasper! Kom, Kasper! Det kan godt hende de spiller nå. Godt, Emil! Ikke frispark! Det er finale her nå, så det er sikkert finale et annet sted samtidig.
Hallo, hallo, hallo. Oi, se nå. Var ikke den ute? Vente. Oi. Nå må du ikke rote til det. Ud af skyggen, Helmer! Ja! Ser du de trange situasjonene her de prøver å stille seg ut da? Ja, men de klarer stort sett bra. Kommer lille ryg. Håndteres. Tæt med, Helmer. Tæt med. Der kommer ryg. Er det på, Bax? Kom! Godt, Bax! Jeg vil den anden vej, venner! Virkelig godt. Godt læst, Lav. Hold igen, Smede. Fortsæt. Hold hovedet håndbar, hold hovedet koldt. Hilmer, åbn munden. Spille. Hilmer, hvad bagved? Hilmer, åbn munden, for fanden. I forsvaret. Magnus centralt. Godt væk. Vi skal hele vejen. Det var ikke mange som var Husker du hvor mange som var så på finalen i idrettscupen? De to lagene mot hverandre, det var en kjempestemning da. Husker du ikke hvor mange som var så på? Her er nesten ingen å se på. Støren er under stilt mot Vejlet. Kom Kasper, de er oplyst! Godt, Magnus! Det er nesten mål til de hvite her bak. Ja, godt spillet! Ind centralt, Magnus. Ind centralt. Hold igen, Smede. Kom igen. Magnus, brug tid til at komme ned og stå. Vend rundt! Hvis du kan se, der sparker det. Fald, Kasper, fald! Kasper, hvis du kan se, at den ikke er an til at sparke, så falder du bare, ikke også? Så er det ikke grund til, at vi er så langt fremme. Kom, Himo! Kom, Marco! Var det Marco? Nej, Kasper, kom! Det var Marco. Det var Marco, det er. Han som skåret. Slipp Emil og find din position! Jo, han var 8-9 var det beste.
Oj, så. Kom, Kasper, kom! Ind i den! Ja, skål! Når vi, Kasper, når vi. Fortsæt, kom lige! Det går nu, Kasper Emil for bytte. Kom, Kasper, skal du ind på tieren? For helvede, han styrer bolden. Imo! Det blir straffekonk i begge kampene. Oi, er det mål? Ah! Kom nu, Viborg! Og der også var det næsten. Kom nu, Viborg! Kom, lad os bruge tid til at komme på plads! Kom, Kasper, giv gas! Jeg trækker vildt, hvis Dan kommer den vej. Kom, Smed, vi skal... Himmo, følg med din ven, 20'eren der, Himmo. Rigtig side. Godt, Magnus! Ja, brug tiden! Himmo, din... Himmo! Følg med, Himmo! Kom, Emil, kom! Hold hovedet koldt de sidste minutter, drenge! Kom! Jonas har haft en god anden halvleg her, synes jeg. Han er selv. De er meget Han er snart færdig. Hvilken straffekonk skal jeg til? Hæ? Jeg går med en stor vinder! Viborg har jo vært i straffekonk før og vunnet. Ja, det er rigtig fedt. Se hvor gode de er, de forsvarsspillerne også. Se hvor gode de er, de forsvarsspillerne også. De kan drible. Du tager lige ham der, så går du lige på den ligger tilbage med ham. Det har ikke været en spilstop, så har det det. Så vi har 2 gange straffe, træner. Ja, det tror jeg desværre. De har stået meget defensivt og... Ja, de vil ikke gå på jagten overhovedet. Overhovedet ikke, de har ikke travlt i hvert fald. Ikke dem, der prøver at skabe. Ja, kom det sidste! Hvem har hvem? Få nu dirigeret herinde, venner! Få ned! Kom! Ja, nu! Nu må du satan ned og snart. Han er også sur på dommeren. Jeg tager ordene i igen. Han er også sur på dommeren. Ja, kom! Vi spiller fodbold! I må trække i det, der kommer rygbar nu. Er du for længe op på? Den vej. Kom, Kasper, ind i den. Kom, Emil! Straffekonk!
Der blir her akkurat hvis ikke nummer 7 skårer da. Oi, nå skårer han der. Hey, venner! Kom nu lige det sidste! Det er det eneste, der ikke skal ske! Fy søren, det var nær på altså. Yes, kom der med herovre, drenge! Kom! Kanskje den starter litt før. Hvor mange spark skal vi have?